Det her er så Gert Hoffmanns kulturdefinitioner. Mathias, vil du forklare den? Ja. Over i trekanten, der starter vi med det individuelle lag, hvor vi forventes, at den enkelte person tager ansvar for sig selv og sin nærmeste. Man tænker i jeg-form og et ærligt menneske. Man identificerer sig kun med sig selv. Så er der det kollektive lag. Det er, hvor man forventes at tage vare på hele sin familie, hvilket også indeholder onkler og tanter. Man tænker i vi-form. Man identificerer sig med det sociale netværk, man er opvokset i. Og så er der det universelle lag, og det er noget alle bruger, som for eksempel toiletpapir. Og så er der teksten. Teksten menes med, at hvis man er en gruppe mennesker, som er anderledes på sin vis i forhold til den anden gruppe, eksempel muslimer i Danmark, så er der nogle danskere, der ser ned på dem på grund af deres kultur. Biologi, individ, kultur. Vil du fortælle noget om det? Sådan. Ja, det vil jeg gerne. Det er spillet mellem biologisk og kulturelle ting, og så viser den lidt eller pyramideformen, vi så i det sidste. Og biologitur og kultur er det vigtigste udvikling af individer. Og der er mange reklamer, der bruger det her. Hvis et menneske vokser op uden kultur, bliver det ikke så et såkaldt naturmenneske, men til et ikke-menneske. Det vil sige, at dens hjerne fungerer ikke normalt, og så kalder man det så også retarderet. De forskellige intelligenser udvikles simpelthen ikke ordentligt, hvilket betyder, at det hverken kan tale eller kommunikere. Etnocentrisme. Vil du fortælle om det, Christian? Ja, altså etnocentrisme, det er, når man bruger normer og værdier for sin egen kultur til at finde et grundlag for en anden kultur, altså for at få en fornemmelse af, hvad det er. Ja. Socialisering. Kan du fortælle noget om det, Bonnie? Ja, socialisering er at være, hvor for eksempel, når man bliver født, så vokser man op sammen med sine forældre. Så bliver man præget af dem til at være noget og har nogle normer. Og hvor du så fortsætter op i skolen, så er det så lærerne, der præger dig til at have nogle normer og gøre noget. Så det er jo sådan set, du bliver socialiseret hele vejen op igennem din barndom og op igennem til du bliver voksen. Kulturel empati, hvad er det for noget? Kulturel empati, det er, når man tager hensyn til andre folks kultur, og for eksempel, hvis en muslimsk person kommer ind på en restaurant, hvor de serverer svinekød i stedet for oksekød, så vil det være, for eksempel kokken, han tager hensyn til deres kultur, og så får noget svinekød, får noget oksekød ind, og serverer det i stedet for svinekød, siden de ikke må spise det. Hoftes kulturdimensioner. Kan du fortælle noget om det, Nikolaj? Det kan jeg godt. Magtdistancer, høj og lav magtdistancer er det første, og magtdistancer er forhold til magthavende ledere som muligheder for at tage beslutninger af sin egen sind. Og kollektivisme og individualisme, det er forholdet mellem de enkelte og grupper, og hvordan man orienterer sig i forhold til gruppen. Maskulin og feminin, det er hvor meget maskuliniteten og feminismen træk præger kulturen. Høj og lav sikkerhedsudvidelse, usikkerhed i forbindelse med tilværelsen. Og langtids- og korttidsorientering, det er hvor meget man orienterer sig med fremtiden, eller mod nutid og fortid. Interkulturelle kompetencer, Bonnie. Ved du, hvad det er? Ja, det er for eksempel, når man skal kunne begå sig i andre kulturer med kulturel empati. Hvis nu vi siger, at en dansk kvinde bliver gift med en muslimsk mand, så når de har familiehyggedage, så skal de kunne indgå i alt det, de laver, og også spise det samme mad, som de spiser, selvom det måske ikke er helt deres kultur. Så man ligesom får den der kompetence for kulturen. Mellem biologi og kultur. Kan du fortælle noget om det? Selvfølgelig kan jeg det. Biologien er stadig den samme. Vi er stadig de samme mennesker, som vi var for flere millioner år siden. Derimod har kulturen ændret sig en del. Man kan fx sige, at sumobrydere i Japan har en kultur, hvor at de sumobryder. Og det er jo, men for os danskere er det bare tykke mennesker med underbukser.